the blue, uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and let you be reminded that for me, it is a way. Never mind, I'll find someone like you. Jeg synes, det er koldt, at bare det her. Jeg synes også, det er koldt. Jeg skal lade det på samme måde, som du startede med. Hvad? Som jeg startede med, der er det der. Ja, så tog det der tøstrik, der rundt der. Det var med vilje, han gjorde det der. Kæft, man. Han fryser ikke, det der. Oh, friend.
Rasmus, der var det der, det der fedt? Åh, oh, nice. Åh, oh, nice. Vi får prisse. Prisse. Han lavede lige jorden rundt. Jeg kan ikke lige folk for Christian. Jeg tror ikke engang, at jeg kan kravle op. Nej, uden bold kan jeg ikke kravle op. Det er ikke mig. Hold kæft, hvor det klamt, ikke er det? Det skal øves. Det er onsdag, og så er det fuldstændig. Ja! Yes. Det gør de meget hele tiden.